ESG-rapportering særligt er et meget hot emne lige nu, fordi at der bliver stillet krav fra EU af om rapportering, blandt andet inden for bæredygtighed under ESG. Og det rammer særligt større virksomheder til at starte på, men det bliver også for de mindre, ikke mindst hvis man er leverandør til en større virksomhed. Jeg hedder Cecilie Jakobsen, og jeg arbejder på Erhvervsakademi Aarhus. Jeg underviser i ESG-rapportering. Hvis man kigger på den nye CSRD fra EU, som er et rapporteringskrav, er der rigtig mange elementer både under S og E, som man skal forholde sig til og rapportere på, ikke mindst. Og det er forholdsvis komplekst, både hvordan man skal rapportere på det, men også hele forståelsen af det. Og det er noget, vi blandt andet fokuserer på i ESG-rapportering. Der er også en god grund til at kigge på den sociale del. Der er noget med fastholdelse af medarbejdere. Der er en ung del af befolkningen, der stiller højere krav til arbejdsgiverne og til værdigrundlaget i virksomhederne. De vil gerne kunne se sig selv i det arbejde, de laver. Det er 4 undervisningsgange, så man får et godt indblik i, hvordan man laver en ESG-rapport og kan gå i gang med det arbejde.